En gang var der en modig ung dreng, elsket af alle. Snakker du om ham, Jason Todd? Nej. Var det Tim Drake? Hvem tænker på Tim Drake? Jeg håber, det var Carrie Kelly. Hun er min yndlings-Robin. Jeg er din yndlings-Robin! Jeg er den meget modige dreng. Det var mig! Det havde været federe, hvis det var Jason Todd. Den modige dreng. Mig. Jeg er den modige dreng. Glæder så meget til sin første æggejagt med Batman. Min opgave var at finde et eneste påskeæg. Jeg leder overalt i Bathulen. Men jeg fandt det ikke. Og jeg har stadig ikke fundet det den dag i dag. Jeg har aldrig haft en ægte detektivs selvtillid. Kun fordi jeg ikke kunne finde det påskeæg. Åh, den historie giver mig tristheden. Sikke en giganedtur, bro. Hvorfor? Hvorfor? Det er okay. Vi forstår godt, hvorfor du ikke er på endnu en æggejagt. Men vi laver nu en alligevel. Hvad hvis nu, i stedet for en æggejagt i Titan-tårnet, så hjælper vi Robin med hans barndoms æggejagt? En bathule-æggejagt! Jeg er på! Det er flere år siden. Ægget er sikkert klamt og rådent nu. Det kan ikke lugte meget værre, end du allerede gør. Men hvad hvis jeg fejler igen? Hvilken slags detektiv er jeg så? Det sker ikke. Ikke med os. Tror I virkelig, at jeg kan finde ægget? Find det æg! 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 Hvem vil fejre påske i Gotham? Bathule. Identifikation. Autorisationskode. Batmans yndlings, Robin. Velkommen, Jason Todd. Er du sikker på, at Batman ikke er hjemme? Han tilbringer altid dagen med at dele chokolade ud til børn, forklædt som påskeharen. Find det æg, Titans! Og husk på, se, men ikke røre. Ja, klart. Den sidste, der finder et rønt æg, er et rønt æg! Intet æg her. Jeg kan ikke finde det nogen steder. Vent. Jeg tror, jeg kan lugte det. Nå, det er dig. Hvem ved, om ægget overhovedet er her? Det er officielt. Jeg er en forfærdelig detektiv. På den lyse side, så er du også forfærdelig til andre ting. Min fejl. Wow! Der er noget fastgjort! Hvad på Gothams himmel har vinger, man kan ikke flyve? Et spor! Det ser ud til, at Batman lavede en æggejagt, som kun en ægte detektiv kunne løse. Så lad os bevise, at du er den ægte detektiv! Titans, go! Find det æg!